altid, det er... Jeg skal ikke være fuldstændig del af sindssygt. Ja, eller på højkant. Det er en hund. En lille valg. Hold. Nej, det er sgu da for højt. Nej. Sådan der det foregår. Nej, det er sgu da. Jo, da, kom. Det er reglen. Nej, det er fandme ikke. Jamen, det var for en tysk, ikke? Ja, det er jo. Kan man godt have brug for bekræftelse og for at genvinde troen på, at man er attraktiv og spændende. Så skal du sætte den med over. Ja. En gratis 100% Det sidder over det hele. Havde du fået din mug godt nok ind? Ja, det er plan, du havde. VictoriaMilan.dk. Er du træt af briller og kontaktlinser? Ja. Euroeyes har 15 års jubilæum med øjenlæsbehandlinger i Danmark. Gå og øve lidt til dig for resten af mig. Gå og øve lidt derhjemme. Det er rigtig godt. Prisfejl. Den fandt jeg op ovenpå, men den skal jeg alligevel have op.